Din kærlighed. Dit lys i mørket, din stjerne i natten, din glæde i smerten, dit livs opsættelse, din kærlighed for evigt, din og alene din, dit kæreste eje, den der står dig nærmest af alle i verden, den der ikke kan erstattes af andre, den der for evigt vil være i mit hjerte, den du elsker mest i denne galakse, den som sikkert vil forlade dig og smadre dit liv.